og hun har i alt 21 fejl. Undskyld, jeg mæsser. Nej, det gør sgu ikke. Vær så god. Næste rytter, der kommer til dig, kommer til Hans. Ikke noget. Skal du ikke være med at køre eller noget her? Nej, jeg var ikke. Så er det fanden. Pige Mathisen har én fejl på rollen. Man må tage det grove arbejde i både. Sådan er det jo. Ja. Ja. Også med Inge. Ja. Står der. Og står Inge her. Nå, no, står der. Ja. Placeret som nummer 2 har vi Pia Mathisen på Unique Frølunde. Og far til Unique er faktisk Bacardi. Hvad så sjovt. Han er altså også bare flot. Ja. Pia, hun sluttede med én fejl. Og Sjællandsmester 2013 er Emma Malmqvist på Babette Bindernæs, som også er efter Bacardi. Og de slutter med 0 fejl. Tillykke. Ja. Det er det, ja. Det kan man sige, det er det, der er springende omkring. Ja. Sponsorgaverne er til nummer 3 er blevet sponsoreret af Dyr Centrum. Ligeledes er nummer 2 og nummer 1 er blevet sponsoreret af Sankt Hyppolyt. Æresbåndene er sponsoreret af Brygge Åmand. Flowerdes Design er en flot butik for mig. Vi vil gerne have en æresrunde på højre bolde. Det er bare at gøre mine overtag her. Hey. Emma, du kan godt få en ekstra æresrunde. Aline.